Hej, jeg hedder Thomas, og jeg skal vise jer, hvordan man sætter en MySelfie op. Når I modtager MySelfie, så kommer den i en sort transportkuffert. Uden på kufferten der er der et fragtlabel, og det er der også indeni, når man skal returnere den tilbage. I kufferten er der stativ, MySelfie, kabel, lys og GLS returneringslabel. Stativet ser sådan her ud. Man sætter det op ved at trække benene ned fra stammen af. Husk, at når man pakker det sammen igen, skal benene op til stammen igen, ellers kan det ikke være i kufferten. Når benene er trukket ud, så forlænger man dem i fuld længde ved at skrue. Når stativet er sat helt op, så skruer man MySelfie fast på den øverste del af stammen. Husk at skrue godt fast. Lampen på MySelfie er meget kraftig. Det får, at vi skal have nogle rigtig gode billeder, og derfor så anbefaler vi ikke, at I skruer ned for lampen. Vi anbefaler, at man for eksempel sætter MySelfie mod en væg, så kommer folk ikke for langt væk fra kameraet, og man får en rigtig flot baggrund. Når I har sat MySelfie op, skal I bare sætte kablet i stikkontakten, så går der 3 minutter, så er MySelfie klar til at tage billeder. Så snart vi har MySelfie igen, trækker vi billederne ud, vi bearbejder dem, og så sender vi jer en mail med et download-link. Rigtig god fornøjelse med MySelfie. Rekorden på en aften er over 2000 billeder, så det er bare med at komme i gang.